Inden I ser billedet, så vil jeg komme med min vurdering. Hvis det ikke havde været Howdy, der havde doneret, så havde jeg troet, det havde været en anden person på Twitch. Jeg havde troet, det havde været Magnum40.dk, fordi at man kan se, at Howdy godt kan lide at køre lastbil. Det kan man. Han kan godt lide at sidde og hygge med lidt lastbil her. Han er simpelthen en trucker, og han har både pedalerne og klar det hele. Han er simpelthen klar til at komme ud på landevejene med damer her. Og nu siger han, det ikke er lastbil, det er Formel 1, og den havde jeg så, det havde jeg så også sagt. Lad os starte lidt med stolen. Lead Gaming stol. Hold da op, der må man sidde godt. Og du kan godt lide den der rygting. Jeg plejer altid at fjerne den, jeg synes den er irriterende. Så har du derom bag ved, er det routeren? Jeg kan ikke lige se om det. Jeg ved ikke hvad det er. Det er en stor router, hvis det er router, altså er det en PlayStation. Det er en PlayStation måske. Det er en PlayStation. Det er en PS4 der. Så han ind og kigge lidt på grafik. Det er vel ikke hans baggrund der, det ikke, men han har i hvert fald Howdy logoet der, så han er klar til at komme på tænder, som I alle sammen kan se. Han sidder selvfølgelig og ser min stream mens. Han har mikrofon, arm, hele pivetøjet, en Logitech mus. Jeg er så dårlig til logoer og sådan noget. HyperX mus måtte. Jeg kan ikke se hvad tastatur der. Han har stream deck også. Han kører det helt dyre. PlayStation controller også. Synkroniserer ikke ret godt med PC. Der vil jeg anbefale en krydsbox. Gorka-papiret mangler. Så kører han et helt stilrent kabinet. Det gør han. En ting, jeg lægger mærke til, det er cable management. Jeg vil godt lige vide, Howdy, hvad er det der? En USB-hop? Okay, det er smart nok faktisk. Det kunne jeg faktisk også godt bruge. Legit, det kunne jeg godt bruge også. Nice nok, mate. Har med stikblåse under bordet. Det synes jeg også er 200 IQ. Ærligt, det burde jeg også. Jeg synes, det er nice, mate. Fint drivbord der, stille og roligt. Cable management er det hele. Gamerstol i ret til, når jeg sidder og spiller Euro Truck. Så ser vi lige fra en anden vinkel. Ja. Lad os gå lidt. Ui, og så slukker. Så skal det er en, det er jo fredag aften, og det er fuld ordelæ. Og Howdy, han får damebesøg. Så skal det lige tændes lidt op for romantikken. Så er vi på Red Light District igen, mine damer og herrer, som I kan se. Ja. Det er sgu da romantikeren derude og sådan noget. Mine damer og herrer, hvad vil I give Howdy's setup ude i chatten? 1 af 6. Ej, bro, det mener du ikke. 5 af 6. 4 for Cranchy. 5 Hallengren. Lucci giver 5. Snutti 6. 5 af 6 var snalle, 1 af 6, 3 af 6 på grund af lyset. Ja, men det kunne faktisk være rigtig fedt at have sådan et lys. Men det ville ikke kunne virke inde i den her stue her, fordi at hvis jeg havde mit eget gamingrum, så kunne jeg godt finde på at have et eller andet lys, som kunne gøre det lidt mere cool og sådan noget. Det første, der springer øjnene for mig, det er tastaturet. Jeg havde ikke skiftet knapperne. Det havde været mega stilrent og mega retro, hvis det bare havde været helt hvidt tastatur. Det synes jeg er mega fisk. Det andet, der springer øjnene for mig på det her, det er, at du har to mus. Altså, du har en uden ledning, og så har du en med ledning. Hvorfor det? Det hedder ikke muse i flertal. En mus, to mus. Mus, musen i bestemt, og så muserne. Så det hedder en mus, to mus. Det var godt, at dansklæreren lige fik ret der. Det er jeg rigtig glad for. Er det HyperX? Det er HyperX. Er det HyperX headset? Ja, okay. Hvad er det, du prøver at vise der? JBL, hvad er det? Er det en højtaler? Er det en højtaler? Det er verdens mindste højtaler. Er det seriøst en højtaler? Altså, det er en lille lorte højtaler til badet, sådan en Bluetooth-højtaler. Okay, den er nok fin nok. Jeg vidste ikke, hvad det var. To dual setup selvfølgelig også med skærmene. Man kan ikke rigtig se dit kabinet. Det kan man ikke. Man kan ikke se dit kabinet-ox. Lad os kigge lidt herover. Springer meget i øjnene. Der er lige lidt af nogle drikkepenge ud på avisrunden med. Og det synes jeg er rigtig fedt. Dengang jeg gik med aviser, kunne jeg også godt få en 10'er eller en 5'er over på plejehjem, når jeg var over med aviser dem. Så det synes jeg er sødt, at du får drikkepenge fra din avisrute. Det giver jo lige lidt ekstra til baglommen og sådan noget. Du skriver så det avispengene fra denne måned. Det er ikke ret høj løn, du får fra aviserne. Noget, der også falder mig i øjnene, det er den søde lille kunstige blomst, du har her, som din mor har været inde med på dit værelse. Så der kommer lidt blomst og sådan noget, du ved. Oks, dit værste ser kedeligt ud. Skal du ikke have den her blomst op i vindueskarmen? Det er en orkidé. Okay, jeg er 100 på, at det ikke er Oks selv, der har lagt det der op i vindueskarmen. Enten er det hans mor, eller så er det hans au pair. Det er jo en af de to, vi er ude i. Det er jo ikke Oks selv, der har været ude og investere og lige haft baglommen fremme. Se, den der orkidé, den kommer der til at pynte fint i min vindueskarm, inden i mit gaming setup. Er vi enige, eller hvad? Jamen, Oks... Der er også klemter herhjemme, som du siger. Ja, men i en orkidé... Ja, det er den nem blomst at købe. Oks, er det en blomst, du har fået? I need to know now. Det er en mand, der har kontakt med sig selv og sine blomster. Det kan også være en indfældet gave. I need to know now. Altså, den var her, da jeg flyttede ind. Oks, hvorfor skulle den sidste udlejer lade sin orkidé stå op i vindueskarmen med? Er det en røver? Vi ude i. Jeg har aldrig mødt en mand, der har købt en blomst til sig selv. Det har jeg heller aldrig. Ja, det ved jeg da ikke. Så det, du siger til mig, Oks, lige nu, det er simpelthen en blomst, der stod der i den vindueskarm, inden du flyttede ind på det værelse. Er det din mors gamle soveværelse? Du må have noget mere til historie. Det fortæller jo meget sådan setup her. Det gør det jo. Det fortæller jo meget om ens, hvem man er og sådan noget. Du kører så ikke 100% mørklægningsgardin. Der er du sådan iskold. Du skal også tidligt op med aviser om morgenen, så det er lige meget, at du om sommeren, at når klokken er 4:30 og solen står op, så er det lige meget for dig, kan jeg se. Men inden du har soveværelse ud til den forkerte side. Jeg ved heller ikke, om det er det soveværelse som gaming room. Jeg ved det jo ikke. Okay. Et GeForce RTX. Er det et 2010 og sådan noget, mate? Stilrent kabinet. Helt hvidt kussekabinet, mine damer her.
flasher lige lidt GeForce RTX. Man ved jo, hvad man siger om sådan en pivot. Med et GeForce RTX i dit kabinet, har du en større ses. Matcher gardinerne, der er du stilren. Cable management kører du heller ikke den helt gode stil. Ligesom mig, mit det vælter også rundt. Jeg skal ikke sidde her og spille langhåret. Hvor mange is er vi ikke i det her, mine damer her? 4, 5, 5, 4. Du er faktisk okay høj karakter her. 7 ud af 6. Smukken giver 4, 5 ud af 6 på grund af blomsten. Sidst hun giver høj karakter hele tiden, synes jeg. Ja, men rigtig fin setup her. Et hygge setup med en OKD og sådan noget. Lad os se dit setup. Og det synes jeg, det er stilren. Man kan lige se, at han er inde på mit donationslink. Han ved, hvad mit donationslink er. Fedt. Det, der falder i øjnene for mig først, det er altså den der høje pivot. Altså, jeg kan ikke se fordelen ved at have sådan en høj skærm. Se mig, jeg har en høj skærm. Og hvad er det, der er oven på den skærm? Hvad er det, der er lige der? Han kører simpelthen dual webcam, mine damer her. Den første, vi ser, der kører dual webcam. Hold da op, dual webcam og sådan noget, så der har jeg mine tanker jo. Men okay, man kan både sidde på Chatterbait, Leishas Min på én gang. Nice nok. Fed mus, ser fed ud. Man kan rigtig se, hvad der er. Nice nok mikrofon, fed, fin stander. Og så har han også sådan et mixer. Så kan han sidde og lege discjockey og sådan noget, ligesom LADK kan også nogle gange. Den der. Man kan støvsuge nedenunder den. Det er faktisk 200 IQ, det her. Det har jeg slet ikke tænkt på. Han kører faktisk okay decent cable management, men han kører ikke sit skrivebord helt ind til væggen. Kan jeg vide, hvad der er omme bagved? Der er mange spørgsmål også ved det her setup, synes jeg. Er det fordi, han har et vindue, han har været for doven til at tage gardinen på, så har han simpelthen taget et tæppe op foran? Kan det være en seng? Ja, det kan være en seng også. Så har han en, som I snakkede om, en soundbox over. Er det en soundbox, der har? Og en standard IKEA-stol, ligesom jeg selv har. Rigtig fin IKEA-stol og sådan noget. Lækker stol. Altså, jeg synes, det er et fint nok setup. Det ser fint ud. Jeg synes, det ser flot ud. Jeg er ikke vild med sådan en høj pivot her, som second screen. Det synes jeg, hvad kan man bruge det til? Jeg kan ikke helt finde taktikken. Det må I gerne skrive ud i chatten, hvis I kan finde taktikken her. Og så kan jeg godt lide hans setup hernede. Jeg kan godt lide hans kabinet, udover at det er for stilrent. Altså, jeg kan godt lide indmaden. Altså, det ser fedt ud med lys og sådan noget. Det er det, jeg prøver at sige. Indmaden er flens. Men kabinettet, det ligner jo en IKEA-skuffe jo, synes jeg. Du skal have sådan en og have chatten på, så kan du se mere chatten. Jeg har ikke problem med at se chatten, Lasse. Nå, fair nok. Lad os komme til en bedømmelse, chat. 3 af 6, 4 af 6, 3, 2, 6, 3. Rigtig mange 3 i chatten. Det er sådan, det er fint nok. Ja, jeg tror, I umiddelbart er I mest på 3 ude i chatten. 20 danske kroner. Du kører 3 forskellige energidrikke. Nederst har vi noget faktisk kun booster. I midten kører du kult, og så kører du de røde tyre toppen. Lige lidt til enhver smag, også hvis du får sådan nogle kammerater på besøg eller et eller andet. Cable management? Nah. Guldtæp. Et værelse med guldtæp her, chat. Jeg har også guldtæp her. Enten han skal passe på, hvis han spiller røde tyre på gulvet, så bliver mor sgu nok sur. Så har vi lige, og det er jo altså Lotus. Toiletpapir. Det er altså det helt dyre, man kan købe over i Kvickly. Nogen siger, at de ikke vil bruge 2 lags. Nogen vil heller ikke bruge 3 lags. Det der, jeg tror, det er 5 lags. Det er det helt dyre toiletpapir over fra Kvickly, mine damer og herrer. Er det ikke Astralis stol, det her? Det er i hvert fald, det ligner Astralis logo. Så synes jeg også, det er sødt, at du har pyntet lidt op med noget julelys rundt om computeren. Jalla-jalla-lys, ligesom vi kender det inden for en pizzeria jo. 3 skærme. Baggrundsbilledet, som ikke er et baggrundsbillede faktisk. Det er jo bare et billede af mig. Razer og Razer. Vi har snakket om Razer. Jeg tror ikke, Razer de nogensinde vil sponsorere mig efter den her stream-youtube-video. Kæmpe musemåtte her. Jeg kunne også godt tænke mig sådan en stor musemåtte, det kunne jeg godt. Så kører vi, jeg ved ikke om det har HVX du har der eller hvad der er, men det er gået stykker med et. Det kan jeg godt se med det blåt øje. Der er lidt gaffatape der, der er jo ikke noget som gaffatape ikke fikser. Så kører du BenQ og Philips. Men Philips, det er jo bare en almindelig lille tv-skærm, er det ikke det? Lad os kigge op i vindueskarmen. Der står der Burberry. Og der tænker jeg nok, er det Gustav Salinas? Hvem vil ikke have lidt NSL? Ja, ja, se mig. Jeg hedder NSL. Jeg er næsten lige på at blive konfirmeret. Burberry skal lige op i vindueskarmen til, når damerne kommer på besøg. Hvordan vil I rate det her setup? 3 af 6, 2, 5, 6 af 6, 2, 3 af 6, 4, 5, 6. Skriv NSL. NSL, han rater sig selv her. En solid 3'er. Han kører 3 skærme og tv bagved. TV-skærm bagved, det synes jeg er nice nok. Nice nok kabinet, det kan jeg godt lide, det der kabinet. Min dame har et rigtig hyggeligt setup. Jeg kan godt lide XLR der og fin mikrofon og det hele. Du har 2 musemåtter også, så vidt jeg kan se. Du har en SteelSeries, men du har også en musemåtte, der står her til venstre. Du har også den der bundle der, som jeg også selv har. Så har du også lige dit pas, hvis nu politiet de kommer ind, mens du sidder og ser noget porno. Så skal du lige bevise, hvem du er. Og så har du lidt derovre, som jeg ikke lige kan umiddelbart se, hvad er. Cable management, som der bliver skrevet i chatten frem selv, er mos. Det ligner mit cable management. Det ligger bare dernede og flyder. Jeg er også træt af det. Hvor er den Global Easy Cap Stufa? Den er umiddelbart ikke lige fremme. Desværre.
Naughty Office-briller og sådan noget har han herovre. I hvert fald, gokkepapir tæller rigtig meget op i det her setup, synes jeg. Og Pepsi Max taler rigtig meget ned. Lad os lige gå lidt ned og se, hvad han har fra den anden vinkel. Der kan vi se lidt bedre kabinetter. Han kører også gulvtæppe-taktikken, og han kører også, hvad hedder sådan noget? Hvad kan man kalde den der måtte, han har der? Jeg har lige fjernet min egen måtte faktisk selv. Mors gulv måtte, så gulvet ikke får skader. Og her ser vi så hans IKEA-stol. Han kører IKEA-setup, og han har ikke gaming chair, ligesom mange af jer andre har ude i chatten. Det har jeg heller ikke selv. Jeg har kørt også bare IKEA-stol og sådan noget. Det er en stol til 13k, skriver just.dk. Er der nogen, der har brugt 13.000? Altså, jeg håber ikke, han selv har brugt 13. Det håber jeg ikke. Det er designerstol. Har du selv brugt 13.000 kroner på den her stol, Stufa? Lad os få et bud ude i chatten. 4 iser. 2 iser fra Malling. 4 iser fra Fredslund. 4 fra Jonas. 6 fra Timo. 5 fra Heibakke. Fair nok, hvis man har dårlig ryg, og den er god ergonomisk stol eller et eller andet. Den er rigtig lækker at sidde i, men hold da op, 13.000. Det er et meget lille billede, synes jeg, hvor man ikke rigtig kan vurdere, hvad det er for noget grej, du bruger. Men lad os lige se det, vi kan vurdere. Okay, 3 skærme, og de sidder klinisk. De sidder lige op ad hinanden. Der er ikke noget at komme efter. Han kan køre fuld widescreen porno her. Det kan man. Men det er 4x144Hz skærme, skriver han ud i chatten. Custom made brackets, 5760x1080. Hold da op, ind over det magnet, var skide work. Men altså, det er bare sådan stilrent setup med det blå kusselys der. Du har en stor subwoofer, stor højtaler der umiddelbart, og en gamingstol selvfølgelig. Er det en shuttle computer, du kører med der? Ej, det er det ikke, den er lidt for stor til en shuttle. Det er et Cosmos 2 kabinet. Lol, hvad fanden er det for et kusse kabinet? Seriøst, hvad er det? Et Cosmos 2? Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det, men okay, du kører altså stilen helt ud, det gør du. Lad os få en karakter på skidwork ude i chatten. 4 fra Unscope, 6 fra Skrald, 1 af 10, 6 af 6, 5. Du får høje karakterer faktisk, synes jeg. 4, 6, 3, 5 fra Timo, 4. Det er en højere ende af karakterskalaen, vi ligger her i forhold til, hvad folk godt kan lide. Jeg kunne godt have tænkt mig lidt bedre kvalitet. Altså, billederne er taget med en kartoffel, det er godt så. Du har været Danmarksmester 3 gange i Drift Simulator. Jamen drift simulator, er der så ikke med rat og pedaler eller sådan noget, eller er det mig, der er helt væk? Maskine. Vi har en Danmarksmester ude i chatten. Kan vi lige få nogle klap og så lø. Den der. Han kan da også lige få den der. Og han kan da også lige få på den. Sej. Tusind tak, fordi I var med på den her YouTube-video. Det er live for stream, det her nu, men den kom på YouTube og sådan noget. Til jer, der ser den her video på YouTube, det har I nok fundet ud af nu og sådan noget. I er altså på YouTube og sådan noget. Tak, fordi I så med og sådan noget. Kæmpe fornøjelse. Husk at trykke på like, subscribe, alle de der gode ting og sådan noget. Så ses vi i næste video. Det er cringe at lave, når man sidder og streamer imens.